Velkommen til TV Vestjylland. Vi sender hver dag kl. 8 og genudsender 14.30, og så sender vi også på andre tidspunkter i løbet af dagen og ugen. Men I ser vores indsider på vores hjemmeside, www.tvvestjylland.dk. Michael, han har været en aktiv gymnast, og en dag så skulle han lave en dobbelt salmotale, og det var sådan det sidste, han lige skulle, inden han skulle hjem, og så gik det rigtig, rigtig galt. Men takket være hans energi, takket være hans milde sind, takket være, at han vil, så har han klaret sig rigtig, rigtig godt. Han har blandt andet gået op af Stevns Klippers trapper, først ned, og så op igen. Og der er mange, der siger, det kan ikke lade sig gøre. Men takket være nogle søde og rare fysioterapeuter, som han er meget glad for i øvrigt, så kunne det lade sig gøre. Michael, det var en underlig måde, du kom op ad trappen på. Jamen, jeg har heller ikke varmet op, inden jeg kom op ad trappen. Så det kommer lige udefra, og så går ind igen. Så er det lidt svært at komme op ad trappen. Men for nogle år siden, der kunne du slet ikke gå. Hvad var det, der skete, da du sådan var, da det gik helt galt? Jeg er gammel gymnast. Forlæns altså motale på et gulv. Havde lejet en halv til det springhold, jeg sprang sammen med. Og så fortæller jeg dem, at nu skal vi til at pakke sammen. Og så ville jeg lige lave et sidste spring for mig selv. På en måtte, vi havde lagt ud på gulvet, og sætter af og får et blackout. I lige det øjeblik, jeg sætter af, får jeg et blackout. Og det næste øjeblik, det er, at jeg husker, at jeg ligger nede på jorden og kigger op i loftet, og det viser sig så, at jeg havde brækket halsen og var blevet lam fra hagen af og ned. Men der var jo så heldig, at der var mange mennesker, der var omkring mig, så var lynhurtigt til at lægge ting og sager, så der ikke skete mere med mig. Og så kom der så nogle ambulancefolk også og hjalp mig. Der gik et stykke tid, fordi jeg har så fået at vide, at ambulancen, der skulle hente mig, motoren brændte sammen, som skulle hente mig, så de måtte hente en ambulance fra Vordingborg af. Så der gik yderligere lang tid for mig, ikke? Og efter jeg så havde været på Stevns Idræts Efterskole, det var dernede, det skete, om aftenen, der den 12. marts 2001, skulle vi til Faxe sygehus, og kommer ind på Faxe sygehus, men de ville helst ikke tage nogen billeder af mig, røntgenbilleder, og heller ikke røre på mig, for de kunne godt se, at den var helt galt med mig. Så de ringer til Rigshospitalet og siger, at det her det er akut. Jeg skal på Rigshospitalet, men Rigshospitalet siger, at de vil have nogle billeder af mig, nogle røntgenbilleder, så det ender med, at faktisk sygehus må tage nogle røntgenbilleder. Men de får så taget de billeder, og jeg bliver ekskorteret ind til, hvad det hedder, Rigshospitalet, og kort tid efter jeg kom derind, så bliver jeg opereret og får sat en plade ind og erstatte femte nakkehvivel, som er smuldret fuldstændig. Og så har man taget noget fra min hofte af og sat ind i nakken også med nogle skruer i. Så der ligger jeg så inde i cirka 4 uger, ligger jeg inde på Rigshospitalet. Og kan stort set ikke bevæge mig. Jeg kan dreje hovedet. Der står ligesom et mikrofonstativ ved siden af mig med sådan en bordtennisbold på, hvor jeg, når jeg rammer den bordtennisbold, så starter alarmen, og så kommer sygeplejerskerne springende. Så ligger jeg der i 4 uger, og efter de 4 uger, der kan jeg bevæge den ene arm en lille smule, men ikke ret meget. Så kommer jeg til, hvad det hedder, Hornbæk, og jeg er deroppe i cirka 14 måneder, er jeg i Hornbæk genoptræningssted. Og deroppe bliver jeg træne til min balance, prøve at træne min balance op, og prøve at træne i at med et vippeleje, prøve at komme op og stå, men besvimer lige så snart, at jeg kommer op og stå, så mister jeg bevidstheden. Men der får jeg så jeg mener, det går cirka et halvt års tid, så får jeg en
diagnose, eller hvad man skal sige. Jeg får at vide, at jeg kommer ikke længere. Det eneste, jeg kan træne, det er måske nogle muskler, der bliver stærkere, men jeg skal nok ikke regne med at komme så langt. Anden side i en elkørestol, måske komme over i en manuel kørestol, og så også en hjælper på. Hvor meget kunne du så på det tidspunkt, hvor det var, at de havde erklæret dig totalt lam? Der kunne jeg bevæge mine arme en lille smule. Jeg kan ikke løfte mine arme op over hovedet. Jeg kunne ikke rigtig stå på benene. Jeg mistede stadigvæk bevidstheden. Og jeg havde en lille smule bevægelse i fødderne. Men efter de så sagde det, så sagde jeg til min fysioterapeut, det her, det skal ikke være... Altså, det vil jeg simpelthen ikke høre på. Jeg finder mig ikke i det. Nej. Så jeg blev enig med mig selv om, at nu skulle der trænes virkelig hårdt for det her. Så ved at jeg så har trænet og trænet og trænet, så er jeg kommet rigtig langt nu. Og så er jeg kommet herind til AFYS. Det har virkelig givet på det. Kom ind til de rigtige mennesker. Men du var i Hornbæk 14 måneder, og efter et halvt år, så siger de, du kommer ikke videre. Ja. Men det er i Hornbæk, du kommer videre. I Hornbæk kommer jeg en lille smule videre til at kan stå op og gå en lille smule ved noget støtte. Kan jeg gå en lille smule derop. Jeg lærer så at komme op og stå ordentligt, uden at miste bevidstheden. For at træne nogle muskler op. Også op i Hornbæk. Men faktisk efter at jeg er kommet fra Hornbæk, bliver udskrevet fra Hornbæk og kommer hjem, og så kommer herind til AFYS, så sker der den helt store udvikling. Den sker herinde i AFYS. Der får de virkelig trænet mig op til, at jeg kan gå på trapper nu, blandt andet. Ikke? I starten var de to mand om mig herinde, ved at få mig op på en af maskinerne, og der stod jeg i cirka 20 sekunder, og så måtte jeg ned og sidde igen. Så satte de et knæ ind under, eller en fod ind under, sådan så jeg kunne komme ned og sidde på deres ben, fordi de skulle være hurtige til at reagere, når de kunne se, at jeg blev dårlig. Ikke? Så der blev jeg nødt til at ligesom at sige, jamen, vi starter et sted, og så træner vi på det, vi skal træne efter. Og det var jo, at jeg skulle komme i gang med at få bevæget benene rundt og bevæge mine arme noget mere, få noget balance i kroppen, komme op og sidde på en bold for at få noget balance i kroppen. Og de var hele tiden om mig, og er det stadigvæk, sørge for, at jeg bliver trænet på den rigtige måde. Og det har så givet på det nu her så mange år efter. Og man siger jo, at efter 7 år har jeg hørt, at så skulle der ikke kunne ske fremgang, men der sker stadigvæk fremskridt med mig. Og de prøver stadigvæk nogle ting af herinde på, at vi skal kunne træne mig videre til, at jeg kan gå. Men det, de så har gjort, det er, at de har taget et ben, og så har de bearbejdet det, og så næste gang det andet ben, og så... Ja, det kan man godt sige, at det er på den måde, de har gjort det. De har så vidt muligt prøvet at træne min balance så godt som muligt, så jeg kunne holde min balance i kørestolen blandt andet. Og så har vi så fundet ud af, jamen, skal vi ikke prøve at gå på trapper for at se, eller prøve at bare gå på et løbebånd, eller gå ved, at vi holder i dig. Og det har vi så fundet ud af, at det lykkes. Så tænkte vi, jamen, vi prøver at rykke det lidt, så prøver vi at gå på trapper. Og det har så... Men det er jo din egen vilje, at du er kommet så langt, ja. Og så med hjælp fra nogle eksperter, der ved, hvad der skal, hvor der skal sættes ind. Ja. Det er det. Det er min egen vilje, og så også hjælp herindefra. Det er dem, der har gjort rigtig meget herinde, samtidig med at have min familie bakket mig utrolig meget op, og venner også. De har bakket mig op og gør det stadigvæk. Det giver rigtig god pote med sådan en god opbakning. Men det kræver meget stædighed og viljestyrke hele tiden, at jeg skal komme så langt. I stedet for at sidde og have medlidenhed med sig selv, og så sige, ej, det er så synd for mig, og kan I ikke komme med et glas vand? Ja, altså det der med at sætte sig hen i et hjørne, det kunne jeg ikke. Da jeg var i Hornbæk, var der en mand, der sad over i det ene hjørne, og vi spurgte ham, vi var to unge mennesker, der spurgte ham, om han skulle med ned og træne. Og
det viste sig, at det ville han gerne, og da vi kom, der var gået et godt stykke tid, så kommer han gående hen til os og siger tak for hjælpen, fordi I tog mig med ned og træne. Og det gav jo ligesom mig et indtryk at sige, at hvis han kan i den alder, han har, så kan alt lade sig gøre. Altså, så vil det også kunne lade sig gøre, at jeg kan, ikke? Så der blev jeg enig med mig selv om, det ville jeg prøve og se, om jeg kunne komme lige så langt. Og jeg er kommet langt nu, og jeg vil gerne videre, ikke? Så der bliver trænet hårdt for det nu. Hvad familie har du? Hvor meget familie har du? Jamen, jeg har en storebror, hans familie, kone og deres fire børn, og jeg har min mor og far og min kæreste, og så har jeg selv fået to børn nu her. En på halvanden, og en på næsten 2 år, og en på snart 5 år også. Og der er rigtig god opbakning der. Hvordan har de det med, at de ikke kan rende ud og løbe med dig og lave salmotaler med sin gamle far? Jamen, børnene har jo ikke oplevet, at jeg har været gående, men de har kun oplevet mig fra kørestolen af, ikke? Og så det, jeg kan nu. Så de har ikke noget at opleve det, og min kæreste har ikke oplevet mig gående, men fra kørestolen af også. Men de ser mig ikke, som om jeg sidder i en kørestol. De ser mig som Michael, som den, jeg er, og ikke som en, der sidder i en kørestol. Det ser de mig slet ikke som. Altså, hvis der er nogle forhindringer, så plejer vi altid at sige, jamen, det skal nok gå. Vi må måske, hvis der er en kantsten, vi skal op over, jamen, så er det ikke sikkert, at jeg kan komme op over den lige foran mig, men måske 10 meter længere henne. Og så tænker man bare, jamen, så må vi gøre det på den måde. Altså, sådan er det. Ja, man bliver nødt til at vende de negative sider om til positiv og sige det, jamen, kan du ikke her, jamen, så kan du måske længere henne af vejen, ikke? Hvor frisk påstår de, at du ikke kan blive, og hvor frisk vil du være? Lægerne har ikke set mig i lang tid, og jeg vil stadigvæk ikke sige, at jeg kan blive mere frisk, end det jeg er. Jeg fik en hel masse piller, og tog en hel masse piller, da jeg var på Hornbæk, og da jeg kom hjem og startede herinde, så blev jeg enig med dem herinde også, at vi prøver ligesom, eller jeg ville selv prøve at trappe ud af de piller, fordi der stod, at det var muskeldæmpende medicin, og jeg kunne ikke få det til at hænge sammen med træning, og så få noget medicin, der dæmper musklerne. Så jeg blev enig med mig selv om, at jeg bed den smerte, det tog for at komme ud af de piller, og så er jeg så trappet helt ud af alle pillerne nu, og det viser sig så også, det har givet mig på, at jeg er kommet så langt. Michael, har du smerter, når du nu for eksempel går op ad trappen for vores skyld? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Ingen smerter. Det har jeg ikke. Der er en masse maskiner, du prøver her, som de anbefaler dig at prøve. Hvor mange forskellige maskiner prøver du? Jeg tror, der er en 13, 14, 15 stykker herinde. Plus alt det, der er ved siden af, trampoliner og bolde og forskellige apparater, der bliver prøvet af på mig også, ikke? Så jeg er lidt af en, kan man sige, også lidt af en forsøgskanin måske herinde, ikke? Det er da en fordel. Det er det, jeg godt kan lide at være, og jeg tager jo altid en udfordring op, så jeg blev jo enig med mig selv om og spurgte dem, om det var okay, om de ville være med på at bakke mig op ved, at jeg skulle ned af Stevns Klint og tage de 103 traptrin, der var ned, og det samme op igen. Og det har de så bakket mig fuldt op. Vi blev enige om det i august måned sidste år, at jeg ville prøve det her. Og så snakkede vi om, jamen lad os vente til sommer året efter og se, om det kan lade sig gøre. Og den 14. juni har jeg så gået op og ned af trapperne, og det... Det er takket være den fine opbakning, der har været herindefra. Hvor mange år var det siden, at du gik op og ned? Eller hvor mange år har der været, fra du bliver dårlig, og til du går op ad trapperne? Hvor mange år er det? Jamen, jeg kom til skade i 12. marts 2001, og jeg gik op ad trapperne i år, i 14. juni i år, gik jeg op ad trapperne. Så det er 14 år siden. Ja. Og det er måske 15 eller 16 år siden, at jeg rendte rundt nede på stranden på Stevns Klint.
Hvorfor får man sådan en vanvittig idé, i stedet for at tage bussen? Jamen, det er nok mig selv, der siger, jamen, jeg har altid været sådan en, jeg vil gerne udfordre mig selv lidt. Både på adrenalinen, og så sådan i det hele taget prøve at få, altså, jeg vil prøve alt, stort set, ikke? Hvad gør de så? Nej, hvor tit er du her hos AFYS? Jeg er her mellem 3 og 4 gange om ugen. Så 4 gange om ugen? Ej, det er jo en lang tur at køre hver dag. Ja, det er det, men altså, hvis man gerne vil nå et resultat, så har kilometerne ingen hindring for mig. Og Michael, det er ikke pigerne, der trækker? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er det ikke. For de er rigtig søde her? Ja, de er rigtig søde herinde, og både de mandlige og de kvindelige fysioterapeuter er søde, men de er knusende dygtige. Og det kan du bekræfte ved blandt andet, at den fisk, du har, er ude og være sammen med en tennisspiller, som er ret kendt, og som har råd til at tage det bedste af det bedste. Ja, det vil jeg tro. Jeg tror det, men det er nok, fordi han er så dygtig. Det er det, at... Hvem er det? Mark Abelhoff. Ja, og hvad er det for en tennisspiller? Det er Caroline Wozniacki. Så det... Så du er i rigtig gode hænder? Jeg vil sige, at jeg er i rigtig gode hænder. Han er en fantastisk dygtig fysioterapeut, men han har altså et hold bag ved sig, eller et helt team, som er knusende dygtige også. Så det... Hvad har de lavet en plan for dig, hvor det er, at du skal fremadrettet bruge maskinerne? Nej, der er ikke lavet nogen plan. Altså, vi prøver tingene af, og så ser vi, hvordan det går med dem. Men om på det tidspunkt, så cykler du rundt med aviser nede på Stemt. Det ville være dejligt, hvis det kunne lade sig gøre at komme op på en cykel og cykle rundt. Nu har jeg set nogle videoklip af, at selvom man ikke kan bevæge benene, kan man godt køre på en cykel. Ned ad bakker blandt andet, det kræver noget balance. Men der er langt til, at jeg kan cykle på en cykel. Og en ganske almindelig tohjulet cykel, og så holde balancen på den måde. Michael, at du ikke sidder stille hjemme i krogen og det er så synd for mig, det beviser blandt andet, at du har arbejdet. Ja, på en folkeskole, Strødhinge skole, og er rigtig glad for det, og de bakker mig selvfølgelig op, alle, både elever og lærere på skolen, bakker mig op. Det er i hvert fald min... Altså, det er det, jeg kan mærke på dem, at de siger altid, jamen, hvis det er det, du vil, så tager du afsted for at gøre det. Og det har jeg været så glad for, at få den opbakning der fra lærerne også. Men Michael, når du selv er positiv, og når du selv er åben, så vil man jo hellere end gerne hjælpe, frem for, at det var en eller anden gammel, sur mand. Jamen det ved jeg ikke, fordi man kan måske forvente det negative hos den gamle sure mand til at blive positiv, så han også kunne have... Det gjorde du der, men jeg vil spørge ham, ja. Vil du med ned og træne? Ja, og det er jo det, der er rigtig godt, ikke? Det er, at man kommer ligesom ud med et budskab og siger, jamen jeg kan det her, måske I også kunne det. Altså det kan godt være, at det tager lidt tid, men det virker i sidste ende. Når jeg ser nogen køre i kørestol, så synes jeg, ej, hvor er det synd for dem, fordi jeg er ikke normal, men næsten normal. Irriterer dig ikke engang imellem, når du skal have din kørestol ud af bilen? Det er måske, når det er regnvejr. Det irriterer mig mest, men ellers så nej, så synes jeg ikke, det irriterer mig ret meget. Michael, der er nogen, der står og venter på dig? Det er min fysioterapeut. Hvad er det, I gør ved Michael? Vi træner ham rigtig hårdt. Gangtræning på trapper. Michael er jo en ambitiøs mand med store mål. Så vi prøver at hjælpe ham så godt som muligt og få ham ud i alle mulige situationer, som man ikke er vant til, for at få hans muskler i gang i benene. Lidt træt nogle gange. Ja. Er det dig, der er træt? Eller er det ham? Det er mig, der er træt af alle de mål, der bliver sat hele tiden. Det er noget af et pres som fysioterapeut, der skal blive ved med at skal finde på nye idéer. Men nej. Det er spændende, for det er også udfordrende for mig. Men så er det jo også spændende, at I mange, eller fordel er I mange her til at supplere hinanden, og så sige,
Nu har vi prøvet det med Michael. Hvad skal vi gøre? Absolut, og der er mange også med gode idéer. Altså, til nu er Michael god til at få idéerne selv, men også til, hvordan vi finder ud af at få Michael til at løse de der mål, han nu har, og skal gå på trapper, fordi der er rigtig meget træning ud over bare at gå på trapper, men også skal altså få muskelstyrke til at også kan gå ned ad trapperne, og det ved man jo ikke, når man først er kommet hele vejen op, og man også kan komme hele vejen ned. Så der er rigtig meget styrketræning i det, både i maskiner, men med bolde og på gulvet, og jamen, i alle mulige henseender, som Michael skal udfordres i balancemæssigt, og styrke af arme for at kunne holde på gelænder og alt sådan noget. Ikke? Så det er forberedt. Ja, det er der. Men der er Michael også lige prallet med, at han har fået super opbakning af jer. Ja, ja, det plejer det også. Altså, der er også nogle af ens kunder, som man kommer til at kende bedre og bedre, som selvfølgelig også kommer ind under huden på en, og som man kommer til at have et helt andet forhold til, altså også træningsmæssigt, men man lærer også hinanden at kende på godt og ondt, og hvornår har Michael en dårlig dag, hvornår skal vi holde lidt igen, og hvornår kan jeg presse ham helt ud over kanten, ikke? Og det er en forudsætning, når man skal presse en så hårdt, at man også ved, hvornår det er en dårlig dag, og hvornår skal jeg selv slappe lidt af, ikke? Og det er Michael god til, altså. Du er god til at sige fra, men er også god til at kan presse dig, når du har en god dag, hvor du siger, dag skal jeg bare være træt, og jeg skal ikke kunne gå senere. Jamen, så kan vi også godt køre dig helt flad, ikke? Kan I mærke på Michael, når han har en dårlig dag, og han måske ikke selv kan mærke det? Ej, du er faktisk god til at mærke det selv. Ja. Jeg siger, oftest kommer du og siger, men så kan du mærke, at der sidder noget klemme i ryggen. Eller, altså, det er mest sådan noget som spasticitet, hvor du siger, nu er det skidt, ikke? Så kan du godt nogle gange selv sige, jamen jeg kan godt lige tage 2 minutter mere på Glidex, og så er du træt. Ja, altså, ja. Hvor jeg vil tænke, nu stopper vi lige, så du også kan komme ordentligt ned af den der, du ikke skvatter ud over kanten på den. Ikke? Vi træner en bestemt, med en bestemt maskine i øjeblikket, der kan du godt tænke, at du godt kan tage 10 mere, men du når lige 2, og så er du træt. Ikke? Ja. Der er Michael sådan lidt for motiveret nogle gange til, at man må sige, nu tager du lige en pause, og så kører vi igen. Ikke? Der kan Michael godt have svært ved at finde sin egen grænse til at sige nej. Hovedet kan godt sige, jamen vi kører videre, men kroppen siger noget helt andet. Ja. Og der skal man så finde en balancepunkt. Og det er de faktisk, Mia er rigtig dygtig til at finde det balancepunkt. Hvis jeg ikke selv kan finde det, så kan hun som regel finde det og sige, nu holder vi lige her. Og så venter vi lige 30 sekunder eller 20 sekunder, så kan det være, at vi kan igen, ikke? Mm. Mia, når jeg kender en, der har haft en hjerneblødning, hvor lægerne siger, det kan ikke lade sig gøre det der. Har det noget at gøre med hver enkelts mini-styrke, at man vil? Fordi det er det, der er tilfældet med Michael. Ja, at det har det. Hvis man er en fighter, så når man længst. Hvis man når dertil, hvor man siger, så kan det også være lige meget, så har man ikke motivationen til det. Og der kommer rigtig mange nedture. Det har mig og Michael også oplevet sammen. Selvom at Michael er kommet rigtig langt, så vil der bare være nogle perioder, som er rigtig tarvelige at komme igennem. Og der bliver man nødt til at finde den der motivation, som man nok har pakket helt sammen. Men hvis man slet ikke har den fra starten af, så er det rigtig svært. Hvis man hele tiden er som Michael, der fighter og siger, nu skal jeg prøve noget nyt. Nu kunne jeg gå ned alle trapperne og komme op igen. Så skal jeg finde på noget andet. Så bliver man også ved med at have et mål, og der er en idé med at blive ved med at træne. For ellers kan gangtræning bare som almindelig basistræning bliver rigtig kedelig i længden ved bare at gå op og ned ad nogle trapper, men det her med at have et mål med, jamen jeg skal klare 133 trappetrin eller 168, jamen så ved man også, så skal jeg blive ved med at gøre det her, ikke? Men det er selvfølgelig også, hvad skadesform man har, er der også stor indvirkning på, hvor hårdt ramt folk er, og også hvad folk har af sociale ressourcer, også hvis ikke man har et bagland, der hjælper en med sådan nogle ting, så er det hårdt, ikke? Altså. Og så er det svært også at stå som fys og blive ved med at pep-talke folk til at være i gang, hvis ikke der er nogen til at hjælpe, altså når folk kommer herfra, fordi så lang tid er vi jo som fysioterapeuter ikke sammen med jer. Man lærer folk rigtig godt at kende, men i forhold til en hel dagligdag er en halv time eller en times træning jo ikke ret meget. Så hvis ikke man har det bagland, der kan skubbe en videre og sige, nu skal du lige ind og træne i dag, så er det rigtig svært. Altså så er det dårlige forudsætninger for egentlig også at kan fremme ens træning. Ikke? Og det motiverer jeg heller ikke, hvis der kommer nogen, og som, ej mand, nu skal jeg til det igen, øv. Jo, som fysioterapeut gør det, fordi så har man jo en udfordring i det af at sige, jamen der er sgu noget, vi kan rykke ved det her, og der er altid ting, man kan rykke, og selvom det er mange år siden, man har fået en hjerneblødning eller en blodprop i hjernen, så er der rigtig mange ting, man stadig kan ændre ved, også med træning. Også selvom man har holdt en pause i flere år måske med sin træning, så kan man altid blive lidt bedre i det. Men det er selvfølgelig en stor udfordring, som fysioterapeut der skal finde motivation hos folk, men det er jo også ens arbejde. Så skal man jo nogle gange som fysioterapeut stoppe op og så sige, men er det første mål at afklare det her, finde motivation for folk og hjælpe dem i gang, og så kan man altid arbejde med, om det så skal være gang eller styrke i overkrop, eller hvad det kan være, ikke? Men så er det en delmål, måske bare til at starte med, og egentlig bare få folk til at blive glade for træning igen.
Og det er jo også der, mig og Michael egentlig, for vi trænede også nogle af de samme ting igen og igen til at starte med, indtil Michael siger, nu skal jeg fandme gå på de trapper. Jamen, så arbejdede vi lige pludselig rigtig målrettet mod noget, og det gjorde bare, at Michaels motivation steg i rigtig mange grader lige pludselig, og gjorde det også for mig selv som fys. Så det her med, at man også nogle gange ændrer taktik på en eller anden måde, kan også få folk i gang med at sige, jamen nu er det det her, vi arbejder med, og så har man måske en periode på et halvt år, hvor man siger, nu ændrer man fokus, og nu er det det her. Så det her med at ændre rigtig meget gangtræning, du skulle gå alene til faktisk at lægge fokus på at lave trappetræning, gav jo også noget at gå alene, men altså det der med at ændre fokus i træning hele tiden fremmer rigtig meget hos folk, også rent mentalt, ikke? Men Mie, hvis man er deprimeret, hvis man er ked af det, hvis man er sårsør, hvis man simpelthen, så bliver man vel heller ikke bakket op af familie, af venner, af kollegaer, som Michael gør, fordi han vil noget, og det kan folk mærke, og de mærker, at han er glad, og så vil man gerne hjælpe ham. Ja. Altså selvfølgelig er det nemt at have med nogen at gøre, der på forhånd har en stor motivation, har et stort bagland, nu kender jeg også Michaels familie, men det er, nogle gange står man også som fysioterapeut i en situation, hvor man rigtig gerne vil hjælpe nogen, der ikke kan hjælpes. Og det er jo rigtig svært at skelne, hvornår man så skal sige fra. Men jeg synes jo også et eller andet sted, så skal alle også have den chance for at kan blive hjulpet i gang. Og faktisk selv måske også opleve, at en situation, man er sat i, kan være rigtig, rigtig svær. Og for Michael var det jo også det her med, at hele livet kørte, og lige pludselig så var det ændret fra den ene dag til den anden. Man skal også huske at give folk lov til at skal sluge de her kameler om, at nu er hele mit liv ændret fra den ene dag til den anden, og min fremtid, jeg troede, der var noget helt andet, er bare lagt ned, ikke? Og der kan det godt være svært for pårørende, tror jeg, at blive ved med at være omkring en, som har det rigtig svært, fordi det, situationen ændrer sig jo ikke for dem. Og måske nemmere nogle gange, tror jeg, når det er unge mennesker, fordi en ældre mand, der har folk lidt det der med, jamen, han er også 70, og han har nok levet livet, og så videre, men der er ressourcerne måske også små, fordi der er ikke nogen børn hjemme, og det er måske en kone samme alder, der også har det rigtig svært, og har måske sine egne skavanker, der måske ikke kan hjælpe folk videre. Der er det nemt med en som Michael, der er ung og frisk, og har det her at gå på mod, der rigtig gerne vil det. Så forudsætningerne er forskellige hele vejen rundt, om hvad alder man har, og hvad familie man har, men jeg tror, det er meget som fagpersonale også accepterer nogle gange, at Michaels årsdag og sådan noget, der ved jeg godt, når vi rammer den periode, så er det nogle hårde dage at komme igennem, og ugerne op til, og lige en uge efter, og sådan noget rigtig hårdt. Det må man også bare tage med og sige, jamen, så er det bare en periode, hvor vi kører lidt ned i gear igen, ikke? Så man skal acceptere, at folk også bare har nogle dage, hvor at man er ked af det, altså. Ja, har vi nogle dage, hvor for eksempel jeg har været syg en lille uges tid, jamen, så bruger vi hurtigt 14 dage på at få mig op og arbejde i styrke og balance igen. Men det er altså at komme herind, og så man kommer ind i træningssalen. Faktisk allerede, når man træder ind i træningssalen, så er man allerede budt mere end velkommen. Mm. Ikke kun af fysioterapeuter, men også alle dem, der træner derinde. Altså man er ligesom et helt hold, der træner sammen derinde. Fordi når man kommer derind, og så er der jo både nogen, der har problemer med gang, og nogen har problemer med armen, og nogen har ondt i ryggen. Men man får motiveret hinanden. På en eller anden positiv måde kommer man i kontakt med alle mennesker herinde og bliver motiveret til, at man skal komme langt. Jeg vil lægge ud med en sang af min egen, som hedder Tag mig med på din country road. Noget ret til dag fik du dig en ven. Du stod bare og så kønt. Smilte var på vej. Hold da kæft, ven. Så røg det ud af mig. Tag mig med. Tag mig med. Din country road. Country road. Giv mig det smil. Så tager